Churchill, hvor er vi henne? Vi er i sommerhus. Og det er jo sådan, at vi har fået pudset vores sommerhus. Og jeg har været oppe og finpuste. Altså lige gå i det der efter, hvor jeg synes, der lige var nogle ting. Skal vi lige lukke her. Sådan her. Det blæser det, vi prøver at se. Vi ser, om det blæser. Så må vi lige ind. Det er helt skørt. Så jeg ved ikke, hvor meget I kan høre, om der er for meget vind i den her. Det er det måske. Jeg skal måske finde mig til. Men jeg har været oppe og efterpust. Vind, pust. Okay. Jeg har været oppe og efterpusse. Og nu skal det jo males huset. Det er med det tirsdag. Det kommer altså lige herind. Shit, mand. Det blæser helt vildt derude. Ja. Det var meningen, jeg skulle have gjort det mandag tirsdag, men der var ikke kommet maling, selvom de har lovet, at der skulle komme maling. Og så vil vi køre op og male i weekenden, men det kommer til at regne 21 mm. Men malingen er købt og står klar til, at jeg skal male. Og vi har både fået købt, det rigtige, altså den farve, som hus skal have. Den skal ikke være blå. Og så har vi fået købt sokkelen, og så det hvide. Så nu er vi klar. Så har jeg taget nogle gamle gulvtæp med til at lægge ud langt, så man ikke spiller. Så nu skal jeg bare i gang, når det bliver godt vejr. Og det er jo spørgsmålet, hvornår det bliver det. Men nu er vi i sommerhus, og nu bliver jeg bare ligge og nyde det. Først vil jeg op og købe noget fredagslik. Det er nu jo. Ja, så kommer man op, så står der jo 2 flasker vin. Whoops! Så har jeg lige glemt, at vi lige lånte sommerhuset lige til naboen. De skulle holde vest. Og så skulle folk sove i haven, og så var der mange, der skulle sove i en bil. Så fik de lov til at sove her. Nå, vi handler ind til aftensmad, og det blæser altså stadigvæk. Men selvom det blæser, så er det altså godt vejr derude. Så er det jo. Se, hvad hun laver. Ej, hun sætter også bare der. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg laver. Ilde brændeovnen. Hehe. Jeg har lige været ude og spommetræ, og der er kæmpe blommer på. Det er helt vildt. Så nu skal de smages. Jeg vil bare lige sige, selvom det blæser, skinner solen. Ej, hvor dejligt. What? Er det ikke skørt? Kan vi se? For farveforskel, der er mørk himmel, hvid kirke og grønne træer. Godt mærke efteråret, det er ved at komme stille. Det skal nok gå. Så er det fredag i sommerhuset, og vi skal have TikTok-mad. Og det er sådan noget, Nicoline har fundet på TikTok sammen med en veninde, og så har vi prøvet at lave det. Det smager så rigtig godt, så det er lækkert. Og prøv at lægge mærke til 1 øl, 2 øl, sportssodavand, men det ligner øl. Fordi hende her, hun er snart 15 år. Vil se hende. Teenager. Kæft, det er højeste plan. Vi har. Jeg siger jo bare TikTok-mad, men hvad er TikTok-mad? Kan I se? Det er, at man laver så et ansigt på sådan her. Nej, det gør man ikke. Prøv at se, Mette hun har smidt tomater og noget ost og noget salat på og sådan ting og sager. Og så skal hun have en kødgræns. Nej, så skal hun lige have majs på. Jeg skal lige have majs på. Prøv at se, hvad hun laver herovre. Man steger sådan nogle bøffer her. Og der køber man 500 gram oksefars, og så blander man nogle æg og noget løg og noget mel og noget mælk i og salt og peber i. Men så sammen så det bliver sådan noget fars ting, som det er jo. Og så ruller man det ud på bagepapir, så det bliver sådan noget, så tyndt, men så passer til en hel pande. Og så steger man bøffen på den ene side, og så vender man den om og prøver ost på den anden side, mens den steger, og så ind i ovnen til sidst. Og så skærer man de bøfferne over, så de kommer til at passe til sådan en der. Så har man lagt den der bøf der ovenpå, og så gør man lige sådan her. Whoops! TikTok! Og så serverer man det til en festival til 35 kroner eller 40 kroner. Det kan ikke gøre det. Og på en festival? 60. En 50'er? Ja, mindst. Der er jo kød i. Og det er der, hvor man er smart, fordi man kan selv bestemme, om man vil være vegetar, eller om man ikke vil være vegetar, fordi hvis man er vegetar, så prøver man bare ikke kød i. Men det kan lige så godt ikke give nogen mening, fordi selvom man er vegetar, så det der plantebaserede kød der, det smager alligevel bare som normalt kød. Nå ja, det her det er plantebaseret kød, lavet for en ko.
Så har vi filmaften. Vi ser fælles film. Pigerne, de ser bare for deres telefoner. Altså, det er som det der fællesskab der. Skal vi se noget sammen? Skal vi se noget, Henrik? Ja, okay. Så går vi ind og ser noget sammen. Klokken er 8:30. Og i går der stormede det. Helt vildt. Vejret ser sådan lidt trist ud. Det skulle begynde at regne et eller andet tidspunkt, men jeg ved ikke, om jeg skal gå i gang med at male, eller om jeg ikke skal gå i gang med at male. Så jeg er lidt i tvivl. Fordi hvis det regner, så bliver det ødelagt. Og hvis det ikke regner, så kommer jeg jo i gang. Hvis jeg ikke skal noget. Jeg ser nok træt ud. Så jeg skal lige overveje lidt, hvad jeg gør. Så det er en tænke. Men jeg tror, jeg går i gang med at male det hvide. Fordi I kan se, det der, det kunne jeg godt tænke mig at få malet hvidt. Og det tror jeg går i gang med nu. Om på den her side. Så tager jeg en side i gangen måske. Og så må jeg også se, hvor langt jeg når. Fordi hvis jeg ikke gør det nu, så kommer jeg ikke i gang. Ja, nu håber jeg, at man kan se, hvor langt jeg er kommet. Det tog lige lidt længere tid, end jeg regnede med, men jeg har malet den der kant deroppe, den har jeg malet hvid. Og efter jeg har spist frokost, og se forskellen her. Efter jeg har spist frokost, så vil jeg prøve at male den her væg i den farve, som huset skal være. Og det gør jeg selvfølgelig med at male kanter hele vejen rundt. Alt det skal males med kanter. Og når der bliver malet kanter rundt, så skal jeg i gang med den store malerpensel. Så det glæder jeg mig lidt til. Jeg håber lidt, at jeg kan gøre det på et par timer, fordi det ser ud til, at det begynder at regne klokken 5, og det har en tørre tid. Det skal man huske at beregne også. Ja. Nu vil jeg lave noget morgenmad til folk. Så er den vasket af, fordi nu skal vi starte til at have morgenmad. Det bliver godt. Jeg har spillet rundstykker i ovnen, og vi har koge i. Så er jeg på vej op for at se, om blommetræet det overlevede stormvejret i går, og hvor mange blommer, der ligger på jorden, og hvor mange jeg skal tage fra træet af. Hvis vi har det, så har vi det her. Skal jeg lige se, om jeg kan få den. Ja. Se alle blommerne, og der er faktisk ikke nogen, der er faldet af. Det er begrænset, hvor mange der er faldet af. Så det er jo fint. Så er det bare med at få samlet sammen. Har jeg fået plukket noget. Jeg har gramset på alle blommerne og har taget nogle ned, som var med svamp på. Men kigger vi på det, så kan vi se, at der er stadigvæk mange. Så vi må ud igen i morgen og se, om de er blevet mere modne det sidste. Og ellers så må Lene og Birte, når de kommer op i næste uge, tage resten. Så er der blevet parteret og skyllet og lavet til frugtskål. Og alle de her blommer skal mangler lige at blive puttet i pose og skrevet på, hvor mange gram der er i hver pose. Men alt i alt en fin høst. Så vil jeg gå ud og se, hvor langt Henrik han er kommet. Min dygtige malermestermand. Og han står lige derhenne og maler. Ej, hvor ser det godt ud. Skal det filmes? Der skal filmes. Hvor er du dygtig. Tak, Smukke. Så. Mere maling! Mere maling! Mere maling. Maling skal på væggen. Maling skal på væggene. Det dernede. Det dernede. Det skal derop på. Kom så. Tempo på. Jeg tror, at det var den væg her. Jeg har malet hvid forve. Og så den her sandfarve i, men den blev mørkere end det her. Og så mangler jeg selvfølgelig male det sort. Den sort listefarvet hernede. Men jeg tror lige, at jeg lader det her tørre her nu. Så jeg kan se, hvordan det ser ud. Men det koster en spand maling. Næsten.
det er også okay. Det suger godt. Og det ser flot, det er blevet. Går jeg altså lige over og filmer det over på den side. Ja, prøv lige at se, hvor flot det er blevet. Det der. Og det der. Det skal nok blive godt, det der. Det tror jeg. Det kan jeg mærke, at det bliver en succes. Jeg kan også se deroppe. Med det hvide, jeg er i gang med at male der. Men nu skal jeg have fat i en lang stige. Fordi jeg kan sgu ikke nå helt op med den lille kort stige, jeg har. Så skal jeg lige finde ud af, how to do that. Men det finder vi jo. Så må vi jo købe en lang stige og få det leveret. Nu er jeg færdig for i dag med at male, fordi at det begynder at regne lige om en lille time. Og det passer med, så når det lige er hært, overfladeshært det her. Jeg har fået malet hvid, og sådan der sandfarvet, og så det sorte på den her side. Hvor I ser, hvor flot det er blevet. What? Oh my god. Er det ikke vildt? Så er vi kommet hertil. Kan I se farveforskellen lige om lidt. Det er sådan, den kommer til at se ud. Og det er sådan, den var. Så første side. Færdig. Prøv at se. Er det kun dig med det, der vil du hente, eller har du haft Nicoline til at hjælpe dig? Det er kun mig. Hun er helt. Hun har glemt noget i dag, så spiser hun slik. Prøv. Blommer og æbler. Og så har du smidt nogle i fryseren også. Yes. Og der er milliarder af blommer og æbler. Der er masser af træ. Det er helt skørt. Og min tunmus, som jeg lavede i går, den skal lige på et stykke ristebrød her nu. Så nu er han ikke sulten, fordi nu giver han ikke ret meget mere. Og Mette, hun sagde, skal vi ikke så have pizza i aften? Så okay så. Og for se, en kæmpe vinbærsnegle, og dem har vi mange af. Det er et spørgsmål om, hvis vi skal skrive numre på dem, så vi kan se, hvem det er for nogen. Ja, hvad det er for en? Hvad er det for en, Churchill? Skal vi det? Skal vi begynde at skrive numre på dem, fordi jeg tror, at vi er mange. Så er det lidt haveprogram. Jeg har lige lavet sådan en lang stige. Jeg har sådan en halv lang stige, og så manglede jeg 2 meter til at kunne komme derop. Og så har jeg taget en gammel stige, og så sat den her lange stige sammen. Men de passer ikke helt sammen, så jeg skal lige have... Det er bare nogle prøvenumre. Det er bare nogle spændebånd, jeg læser på. Men der køber jeg lige nogle metalnumre, og de skruer sammen. Og så kan jeg bruge den til at male. Så kan jeg komme i gang med at male igen. Nå, haveprogram. Jeg lige slår græs, for det ser hvor pænt det er. Den her æbletræ, den giver godt nok mange æbler i år. Det er helt vildt. Små æbler med mange æbler. Så ja, det lyder godt. Og blommetræ, har I set det? Men det har Mette filmet. Det er helt skørt. Og der er også et æbletræ derovre, der giver mange æbler. Så det er bare hurra efter hurra. Ej, og ved I, hvad det der betyder? Ved I, hvad det betyder? Det betyder efteråret. Det er kommet. Jeg giver ikke efteråret. Jeg giver ikke vinter. Lidt forår bliver okay. Men alt det andet, det kan bare holde sig langt væk. Jeg giver det ikke. Det bliver no-go herfra. Nå, så kan I se det på bedus. Inden det bliver malet. Og nu ser det sådan her ud. Nu går jeg lige ud der. Nu har jeg sat nummer 1 på den her. Der er sgu en mere. Den skal have nummer 2. Vi har vinbærsnegle i vores have, og der er mange. Se, hvor pænt vores hus er blevet. Er det ikke bare skørt? Lidt maling. Bum. Så ligner det $1 million. Så lige noget træværk, der skal males. Hvad hen det kommer. $1 million. $1 million. Efter en hård dag, så må man godt få pizza på fritter, og en øl og en sportsvogn. Og Churchill, han tænker bare, ingen god idé til mig. Han vejer 22 kilo, og han skal ned på 20 kilo.
Så synd for mig, og synd for Twitch. Vi har vores rabarber gin, som vi lige får drinks af nu. Som vi lavede sidste gang. Sommerhus. Sommerhus. Nu skinner solen i Selde. Hold da kæft, mand. Blå himmel. Græsset er slået. Og det hele. Nå, vi skal om og se, hvordan murværket har klaret det. Fordi jeg var jo færdig med at male i går, inden det begyndte at regne over på den ene side. Og nu skal jeg til male her. Det kan jeg lige nå. Det er søndag i dag. Og jeg maler jo lige den her væg og den anden væg om. Det kan jeg lige nå. Indtil vi skal hjem, så bliver vi lige heroppe lidt længere. Men nu går vi lige om og ser. Jeg slutter af med at male det sort. Se om der er noget. Nej, det ser da fint ud. Det synes jeg, der er lige lidt der, kan jeg se. Vi skal have lidt ekstra. Det bliver rent hegn. Det... Nå, okay. Okay, jeg kan godt se, det sort, der skal lige have en tur til. Det er regnet af. Men ellers synes jeg, at væggen har klart det egentlig taget okay. Mere, det var i går, jeg malte det. Lige lidt her, kan jeg nej. Jeg tror egentlig, at det er klart regnvejr. Det kan jeg ikke klage over. Ej, det sort, det skal lige have en tur til, kan jeg se. Og så kan jeg se, at jeg har en lille helligdag lige deroppe. Den skal jeg lige have. Så. Så det er søndag. Klokken er 9. Nu går jeg i gang. Okay, så løb man lige ind, fordi det regnede. Men nu er jeg formalet hvid her, og formalet hvid herom. Og nu skal jeg til at male kanter. Så det gør jeg her lige efter jeg har spist. Jeg skal lige have lavet noget morgenmad til folk. Man kan ikke male, når det regner. Jeg ved ikke, hvad det er for noget vejr, men så regner det, og så regner det ikke, og så regner det. Nå, nu har jeg fået malet kanter rundt om døren, og som man kan sige, så nu er jeg klar til at klaske på den væg der, og på den væg der. Så det gør jeg lige nu. Så nu skinner solen igen. Nå, jeg har malet den væg her, den halvdelen af den her væg her. Nu mangler jeg bare lige male den sort kant hernede under. Og det går jeg i gang med nu, fordi i går, der begyndte det at regne. Og der havde jeg malet sort kant om på den anden side, og det var altså ikke, noget, der blev helt tør, så det skal jeg lige om at male igen. Nu giver jeg ikke mere i dag af. Den væg der, den væg der er malet færdig, og så lige lidt af den væg der, I kan se, jeg mangler det her oppe nu. Og så mangler jeg den væg der herinde, så går vi her. Så har jeg malet den her væg her i dag, malet den sort kant hernede, malet den hvide kant heroppe. Så der mangler jeg kun det her øverste her, og så det der vindue der, eller det her hul her også. Og så mangler jeg jo det her. Går jeg det op på den anden side. Kan der biler? Det kan der ikke. Så mangler jeg den her væg her. Og det blæser lidt her. Men prøv at høre, jeg har gjort det her, imens det regner, og jeg har gjort det, imens at man skulle holde pause hele tiden. Så det er jo et eller andet med, at hvis nu man var heroppe nogle dage, hvor det ikke regnede, så kunne man male mere igennem. Så sådan det. Og det ser, hvor flot det bliver. What the fuck? Det er jo et sommerhus. Men det vil også sige, at nu giver jeg ikke mere i dag. Nu er klokken ved at være 2:30, 4 måske. Og nu er det lige, har noget at spise, så tror jeg vil køre hjem. Så tak fordi I følger med. Og tak for at se Nicoline.